Hej og velkommen til skyggejulekalenderen Tænd lyset i mørket, som jeg har lavet til dig, som godt kunne tænke dig at blive endnu klogere på din skyggesider. Jeg hedder Lone Lund, og jeg er indehaver af Skyggekompaniet og forfatter til bogen Bliv ven med dine skyggesider og skab fredfyldte relationer. Skyggesider har været min store passion gennem de sidste mange år, og i takt med, at jeg har forvandlet den ene skyggeside efter den anden, så oplever jeg, at mine egne relationer og mit liv i øvrigt er blevet meget mere harmonisk og meget mere roligt i forhold til de dramaer, jeg før i tiden kunne have, enten inde i mig selv eller uden for mig selv. Det er en meget væsentlig grund til, at jeg har lavet den her julekalender, hvor jeg vil gennemgå 24 forskellige skygger og tage dem op af skyggen, kigge på dem, se, hvad sker der typisk med den her side, hvis vi har skubbet den ned, hvordan er vores liv så typisk, give dig nogle forskellige veje til, hvor du måske kunne finde den hos dig selv, og endelig kigge på, hvad kan være nogle typiske gaver og positive sider ved den her skygge. Det, som er min vigtigste passion eller største passion, det er at hjælpe mennesker med at komme tættere på dem selv og deres autentiske kerne. Og der er skyggesider og forvandling af skyggesider en meget effektiv måde at få fjernet nogle af alle de filtre og ubevidste mønstre, som vi har pakket os ind i. Så det er derfor, at jeg brænder for at lave det, jeg gør. Jeg håber, du vil få rigtig meget glæde af den her julekalender, og ser rigtig meget frem til at møde dig igen den 1. december.